Så klokken lidt over tre. Jeg ligger stadig og roder med American Truck Simulator. Jeg har lige købt 54 trailer mere. Jeg tænkte på lige at have et glas cola. Jeg skal tilbage til min diæt her. Jeg kan ikke huske fredag, skulle jeg have haft fredag, lørdag, søndag, mandag. Mandag så må jeg så ris og fiskefilet. Jamen så må jeg gøre det på mandag, fortsætte med det her. Mandag, ris og fiskefilet. Og lørdag, søndag, så kunne jeg jo lave boller og kaj igen i dag her. Min aftensmad. Så lad os lige tage, fik købt sodavand jo. Men det var så lige 250 kroner på min shopkredit. Det er altså ikke særlig godt. De afdrag stiger hele tiden jo. Og til sidst så skal jeg hæve afdrag til min ene kassekredit, jeg betaler den shopkredit med. Så der er vist lige penge endnu, som jeg må stoppe med det der hver gang i. Med at gå og hygge køb på den der shopkredit. For det er jo ikke mine penge jo. Der er jo nogle kreditpenge med afdrag, jo. Nej, lad os lige stoppe nu, inden jeg... mens der er dækning på de der... Det er jo næsten 1000 kroner om måneden, jo. Jamen, det er faktisk 1000 kroner, måske også lidt mere. Byret er jo 300 kroner på den der, så lidt under 300, det er jo lige meget om det er minus 2.000 eller minus 18.000. Gebyret er minus, cirka 300 kroner. Det som gør forskellen, det er om, hvor meget jeg skal betale. Jeg betaler over 20 måneder nu. Man kan også vælge lige fra, jeg ved ikke hvor mange måneder. Fra 5 måneder til 24 måneder, så jeg kan godt forlænge den lidt endnu. Men det ved jeg ikke nu, jeg kan forlænge den fra 20 til 24 måneder. Så man gør det ikke lige nu. Så må der være med at bruge, jeg vil køre videre nu, fordi man sidder over 2 timer med at rode og købt 100 trailer. Så man kan ikke komme fortsat godt igennem weekenden. Jeg uploader ikke lige den her lige nu. Jeg vil lige køre en halv times tid med jer.